Jeg har været 8 år, og der fik jeg at vide af kammeraterne i skolen, at der var et sted, der hed Hit House. Det lå ude på Frederiksberg. Og der kunne man altså høre beatmusik. Der var orkestre, der spillede rigtigt, og det lød bare virkelig som noget, jeg bare måtte prøve at komme ind til. Der var det ved det, at man skulle være 14 år for at komme ind søndag eftermiddag til de her beatkoncerter i Hit House. Og man kunne kun komme ind, hvis man var under 14 år, hvis man havde en voksen med. Og jeg havde en far, som jeg kun så hver anden weekend, og jeg havde fået lukket ham med ind og se en del Elvis-film i løbet af eller det foregående år. Jeg havde været inde og se en del af de der film. Og jeg spurgte så, om ikke han kunne tage med mig ind, fordi jeg kunne ikke komme derind, hvis ikke han tog med mig. Og det ville han så godt. Og det var bare fuldstændig fantastisk at få den mulighed. Vi tog ud til Frederiksberg Allé søndag eftermiddag og så det der facaden på Hit House, hvor der stod sådan med sorte bogstaver på sådan en hvid glasplade, Hit House. Så kommer man ind, og så stod der et orkester op på scenen. Og jeg tænkte bare, wow, mand. Den lyd, der kom ud af den elektriske guitar. Jeg tog ikke gå helt op, men jeg stod bare og slugte det råt med øjnene, så guitaristen gøre noget på sin guitar, og så kom lyden ud på forstærkeren bagfra, og kiggede på trommeslageren, som sad og holdt musikken sammen, og bassisten og rytmegitaristen, og så sangeren i front. Og tilsammen den der lyd, som var, altså, ja, det var en kæmpe, kæmpe ting for mig. Samtidig med, at der blev danset, hele dansegulvet foran scenen var fyldt af de her pragtfulde mennesker, som jo dansede rundt og havde det en fuldstændig fantastisk fest der. Den ting måtte jeg bare finde ud af, hvad egentlig var. Hvordan kom man til at være en del af den fest? Men det startede der. Det var første gang, jeg overhovedet hørte et orkester live. Det var der.